Tester. Virker det? Må jeg ikke lige komme ind i billedet? Kom nu op, vi skal lave en intro. Og jeg kommer op. Kom nu. Dummer Janner derude. I dag så skal vi lave en time. De er ikke dumme Janner. Nej, det er også. I er faktisk ret seje. I er faktisk nogle af de sejeste, hvis I har subscribet. Ja, totalt. Har I ikke subscribet, så det er overhovedet ikke særlig Tryk lige på knappen dernede. Ja, tryk lige på subscribe-knappen. Ja, også lige en like. Like, hvis I godt kan lide videoen. Ja, også selvom I ikke kan lide videoen. Ja, så skal I også trykke. Bare like. Bare like. Nå, i gang med videoen. Så vi skal simpelthen lave en Vi skal simpelthen lave en Teams challenge. Vi har 3 valgmuligheder, hvor vi kan være. Og jeg tænker lige, vi viser de 3 muligheder. Yes. Så vi har første ting, som er mit værelse. Vi har mit meget lille værelse herinde, hvor jeg bor. Kun en lille smule rode, men ja, det går nok. Anden rum, det er stuen. Og stuen går altså herfra, sådan lige herfra omkring, så hele vejen herover til vinduet. Det er et vindue, hvis I kan se det. Vindue. Yes. Og det er så rummet her, og der er ingen TV. Hvorfor knipser jeg hele tiden? Der er ingen TV. Der har vi, prøv at se. Der har vi det her. Et skab, og et skab mere. Og en støvsuger. Så, ja, hvorfor knipser jeg hele tiden? Nå, nu skal jeg til at knipse igen. Jeg skal i gang med videoen. Nu knip. Du stopper med at knipse, Jochen, eller så smider jeg dig ud af vinduet. Tak. Okay, så vi skal til at have nogle regler. Yes. Regel nummer 1. Ingen skærm. Ingen skærm. Overhovedet. Vi har, jeg vil selvfølgelig godt bruge skærm til at optage videoer med. Optage videoen med. Men ellers ikke andet. Ikke andet. Så har vi 1 toiletbesøg. Hvis man kan svare på en gåde, som AI laver, eller en svær regnestykke, som AI laver. Og selvfølgelig ikke forlade området for at den time er gået. Ellers så har vi tabt. Vi har lykkehjulet her, og så skal vi til at spænde, hvorhen vi skal være. Yes. Så hvis I kan se det, så Bryggers lilla, værelse er rød, og stue er blå. Hvis I faktisk skulle se det. Yes. Okay, der skal vi til at spænde. Det var fandme dårligt til. Værelse! Så vi skal være inde på mit værelse i en time. Vi går ind på værelset. Er I klar? Vi siger 3. Kom vi så sammen. 2, 1. Bum! Timeren er startet. Vil I se? Timeren er startet. Skal vi lukke den her lorte? Det er sådan en anden surspray. Og jeg skal til at have. Okay, Oscar. Ja. Du skal ikke lige stille. Nej. Jeg har en udfordring til dig. Hvad er udfordringen? Det her ur. Yes. Det er sådan et ur-ting. Hent lige lidt. Jeg vil gerne have, at du stiller det her ur. Rigtigt? Sådan så det står. Klokken er lige nu 15:45. Nu vil jeg gerne have, at du prøver at løse den gåde. Hvordan fanden skal jeg gøre det her, Jochen? Det bevæger sig ikke, Jochen. Nej, det er det, der er tricky i det. Men hvordan skal jeg så kunne gøre det? Skal jeg så bare banke i klasse, og så bare rykke den der? Nej, man kan godt stille det. Men jeg kan ikke godt stille det. Jeg tænker, at vi prøver at få Oscar til det, og så vender vi tilbage. Okay, nu har vi Jochen vist, hvordan fanden man gør det. Så Oscar kunne ikke finde ud af det. Nej, jeg kan ikke Så du har den her lille bitte mikroknap nede, der er her. Hvordan skal jeg vide det? Så holder du den nede. Og så kan du dreje på uret. Okay, må jeg lige prøve? Så Oscar, han vil nu prøve det. Hvordan fanden? Kan han få uret til at dreje? Nej, ikke en skid. Men jeg holder den her nede. Åbenbart ikke. Du er sikkert Harry Potter, du ligner ham også ret meget. Siger du? Nej. Siger du? Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvem der ligner Harry Potter mest. Vi har Oscar. Og så har vi mig. Jeg gjorde det. Ja. Må jeg se? Nej.
Det er en hemmelighed. Nej, du har ikke gjort det. Jo. Du har ikke gjort det. Jo. Du har ikke gjort det. Du har ikke gjort det. Det skal også lige skrive samtidig ned i kommentarerne, om Oscar har gjort det. Det har han ikke. Hey Google. Hvor lang tid er det tilbage af min timer? Du har 51 minutter og 1 sekund tilbage. Nå, der kunne gå ind i minutter. Dejlot ostepops med smør i my. Den er by. Isbilen. Hvor er den henne? Hvad er det? Dejlot ost. Hvad for satan? Dejlot ostepop. Det går fandme lort, det her. Okay. Dejlot ostepops. Jeg kommer her for Europa, det er by. Den er by. Nej, du må ikke have vores bil. Du fandme lort. Jeg kaster en bombe på jeres by. Den er død. Men heldigvis har han en potion of dragon. Potion, du dragon. For satan. Som normalt timelapse. Så vi laver lige en timelapse af os, der keder os. Der er 33 minutter og 20 sekunder tilbage. Okay, så jeg sætter lige Hey Google til Oscars telefon for at spørge, hvor lang tid du er tilbage. Og så svarer min Google Home uden for døren. Er det godt? Nedtællingen slutter om 28 minutter og 54 sekunder. Der er 28 minutter og 54 sekunder tilbage, og så er vi færdige. Det skal se så meget op til på videoen her. Også når han prøver at stjæle stolen fra mig. Og så lægger han så halvt oven på mig. Og så i den bruger jeg ned. Og så giver jeg ned stolen. Og så kommer jeg ned. Lægger oven på mig. Og så venter vi ned af stolen. Hey Google. Hvor lang tid er der tilbage? 18 minutter og 34 sekunder tilbage. Okay, lad os det her. Nedtællingen slutter om 15 minutter og 22 sekunder.
Okay, vi kører. 3, 2, 1, go! Ej, okay, det er jo ikke det, vi skal lave. Vi skal lave det relevant. Lort! Prøv at rulle en lille smule videre. Hvorfor? Prøv at rulle en lille smule videre. Hej. Prøv at gøre det. Prøv at rulle ned. Hvad er det, du godt vil se? August. Rul. Ja, sådan der, rul. Hej. Hej. Vi kan sgu da godt lege hjemmeleg. Godt så, jeg lukker mig øjnene, og så tæller til 10, og så skal du finde dig 20. 20. Okay, yes. Så. Nu. 1. 19. 20. Nu kommer jeg. Hvor fanden er han henne? Kan I se ham? Han hopper ud af vinduet. Det gør jeg senere i videoen. Jeg hopper ud af vinduet, så ser videoen til enden. Jeg kan ikke se en skid. Se mig, der er bare en lortestol. I vil også tage kigge først. Da. I ser det? For satan! I hvert fald, du lige den her stol. En, 2, 3, 4, 5, 2, 16, 17, 18, 19, 20, kommer jeg. Fik. Hallo? Wow! Hvad skal du have fundet? Hey Google. Hvor mange tid er der tilbage af min timer? Nedtællingen slutter om 4 minutter og 1 sekund. Selv hvor mange minutter. Men hvor mange tid? Hey Google. Hvor lang tid er der tilbage af min timer? Der er 1 minut og 23 sekunder. Joachim og Oscar? Ja. Jeg ved jo, hvordan du skal få lavet det her område her. Hvad? Ja, du har sådan ikke lovet det. Skal jeg ud af vinduet? Ja. Han skal hoppe ud af vinduet. Hvad er timeren? Hvad er det timeren? Yes, vi kan ud! Nå, ud af vinduet, Akke. 3, 2, 1. Og jeg er ude. Jeg er ude af vinduet. Jeg er bare ude af vinduet. Halleluja! Halleluja! Skøn dig, Akke. Også. Ikke at tæve på. Yes, jeg er ude af vinduet. Nej. Der fisker jeg ude. Så gå ind deromme. Gå ind deromme. Gå ind deromme. Kom nu ind, Oscar.